Ja? Hvad så, Khalid? Jeg skal feste i aften. Ja, okay. Jamen, jeg skal lige først op og klippe. Ja. Ja, vi ses senere. Hej. Hvad så, Hamuri, Takduri, Muri? Ja. Kan jeg godt komme op og klippe? Helt sikkert. Okay, jeg kommer nu. Ses. Velkommen, Habibi, velkommen. Tak, Habibi. Velkommen. Hvad er der, Habibi? Skåne, Habibi. Araber. Sådan der. Ja, hej. Tak. Habibi, hvor er det, jeg skal klippe sådan? Habibi, det gør for mig. Du skal sidde her, Habibi. Okay, Habibi, hvordan du har det? Som dig. Må jeg godt lige se det? Det der? Ja. Okay, Habibi. Hvad? Okay. Du vil have sådan? Ja. Okay. Bismillah. Bismillah. Okay. Service og det hele. Du er klar? Ja. Du er klar? Ja. Du er klar. Se, det er flot, Habibi. Ja, det er rigtig godt. Ja. Det er rigtig godt. Ja. Det er rigtig dejligt. Nå, men jeg er klar til fest, og skal det blive... Hvor mange pimp bliver det så? 100. 547. 547? Okay. Men jeg kan den der. 2, 5? 5? Ja. 5? Okay, jeg har noget andet. Hvad er det her? Her. Hvad er det? Hash. Hash? Drinks. Hvad er det hash? Hash? Okay. Ej. Du køber min jakke. Nej, du får min jakke. Min jakke? Ja. Blå jakke? Ja. Jeg har blå jakke. Du siger, jeg skal have 2. Nej. Du siger, jeg skal have 2. Du siger, jeg skal have 2. Du siger, jeg skal have 2. Okay. Jeg har noget, der er rigtig dyrt. Hvad? En whisky-leder. Jeg skal lave. Ja, jeg har noget. Hvad med min sok? Min sok? Ja. Ja. Hej. Jamen, vil du ikke have den anden? Nej. Jo. Ja. Det er sukker. Ja. Du giver mig sukker for hår. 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 Du må ikke. Du skal dø. Du vil ikke mere. Du skal dø. Du skal dø. Du rører mig ikke. Du skal dø. Du vil ikke mere. Du rører.